På kurset Leder, men ikke chef får du indsigt i, redskaber til og træning i at håndtere de udfordringer, rollen som leder uden formelt at være chef byder på. Som uformel leder kan det være svært at finde balancen mellem krav og forventninger til din rolle som leder. Du skal skabe de rette rammer for dine medarbejdere, så I sammen kan skabe resultater og sikre et godt arbejdsklima. Grænselandet mellem chef og medarbejder kan være udfordrende, og det stiller krav til din autoritet og handlekraft. Over kursets 2 dage får du gode råd, der kan være med til at mindske dilemmaer, styre dig udenom faldgrupper og sikre øget succes som leder. Helt konkret får du indsigt i, hvordan du leder uden at være formel leder, hvordan du fungerer som autentisk leder, at udforme dine budskaber, så du bliver hørt, at skabe tillid og troværdighed som ikke-chef, at skabe rammer for velfungerende teams, samt at motivere dig selv og dine medarbejdere. Kurset tager udgangspunkt i deltagernes egen hverdag og erfaringer. Derudover veksles der mellem teori, gruppeøvelser og personlig feedback. På kurset får du også rig mulighed for at styrke dit netværk til andre ledere i samme situation. På Teknologisk Institut har vi altid fokus på kvalitet og den gode kundeoplevelse. Derfor vægtes det højt, at der er mulighed for at få en individuel dialog om udfordringer, man står med nu og her. Indholdet justeres gerne undervejs, så det i endnu højere grad tilpasses dine og de øvrige kursisters ønsker og behov. Læs mere på vores hjemmeside.